Varde Byråd sagde ja til at danne en turistdestination sammen med Ringkøbing Skjern Kommune. Varde Kommune har valgt at samarbejde med Ringkøbing Skjern Kommune, fordi den nye destination skal tage udgangspunkt i et gæsteperspektiv. Og for gæsten hænger vores område sammen. Derudover er det ekstremt vigtigt, at turismen skal styres derfra, hvor turismen er. I første omgang er det business as usual. 2019 bliver et normalår, men fra 2020 bliver det anderledes. Der bliver tingene skilt ad, således at Provarde bliver delt i to. Og det ene, turistdelen, går væk i en ny destination, og Provarde forbliver, som det er. Men det er overordentligt vigtigt for os, at vores medlemmer ikke oplever nogen serviceforringelse. Det er ekstremt vigtigt, både erhvervsservice og turistservicen fungerer 100% optimalt, så det vil vi bestræbe os rigtig meget på. Tidsplanen for samarbejdet er, at i første 2020 skulle den nye destination gerne stå klar. Det er i hvert fald det, hensigtserklæringen foreskriver.